Lovet være Gud og Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os bede. Vi takker dig, himmelske Far, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag i nåde mod dette barn, som vi bærer frem fra dit åsyn. Indlem det i din menighed og bevar det i dit samfund, både her og hissen. Amen. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig har givet af magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Evangelisten Markus skriver, og de bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene troede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi nu hjælpe dette barn til hans velsignelse ved at døbe det i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Modtag det hellige korsets tegn både fra dit ansigt og fra dit bryst til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Tobias Vester Juel Madsen. Tobias Vester Juel Madsen. Forsager du djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på dette tro? Ja. Tobias Vester Juel Madsen, jeg døber dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden, og skænke dig syndernes forladelse. Han styrke dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din